misinformeret. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre mindre. Okay, vi kører nu. Nej. Jo, nu er vi live. Jamen, jeg er slet ikke inde i mit S, min zone. Nikolaj, du har ikke nogen zoner. Jo, du har tidszoner, det er det. Jamen, sådan er jeg jo berejst. Verdensmand, verdensborger. Jeg betaler ikke skat hjem. Hvem sagde det? Wesley Snipes. Boom. Wow. Nå. Så det. Men velkommen tilbage. Efter en dejlig lang hiatus, vi har fået styr på et par ting. Når man er inden for medie... Jeg er nødt til at spørge lytteren, helt retorisk, er det ikke den fedeste intro i verden? Og det er det. Ja. Og ved du, hvorfor det er det? Nej. Det er, fordi det er Morten. Ja, det er Morten, der har lavet den. Det er Morten. Det er Morten. Og hvad er Morten, han er kendt fra? Ja, Morten, han har været med i den gang. Han har været med i band. Hvad er det for bandadresse? Hvad var det, man? Det var Pretty Mate. Ja, det er nødvendigt. Rockbandet Pretty Mates. Det var det. Som har lavet vores nye fine intro. Derfor kæmpe tak til ham. Mega stort tak til ham. Det kæmpe, var sgu, kæmpe tak. Fremragende. Ja, og så prøvede vi at få en eller anden pakistaner til at lave et nyt logo til os. Den er værre, det gik ikke så godt. Så indtil videre må I lige nøjes med en sort skærm, hvor der står misinformeret. Fordi det er sådan, det er det, vi har. Ja, vi er gået væk fra den kendte abe, men det er simpelthen fordi, at... Når man bliver lige så kendt som os, så kan man sgu ikke have andre logoer. Nej, det kan jeg ikke. Jamen, vi ikke. Altså, vi er jo kendte. Ja, vi er jo blevet kendt. Ja, vi er jo for kendt til det her sted. Ja, vi er jo for alt for kendt til det her sted. Altså, der er som minimum en, der hører os hver dag. En. Udover mig. Der har faktisk været flere uger, hvor der ikke er nogen, der hørte os. Ja, men det er også, fordi vi har været meget vokale omkring hiatus. Det er sådan, politikere og mediefolk, de siger, de holder ferie. Så holder de et hiatus. Nej, politikere, de har jo altid ferie. Nej, det er ikke. Altså, de har sådan, ved ikke, 4 måneder om året, de arbejder. Og så er det sådan fra, det ved jeg ikke, 8-1. Jo, du har også kørt 3 år, hvor du kun arbejder i 4 måneder. Nej. Det har du. Nej. Jo. Nej. Du har i bund og grund lavet ingenting på dit arbejde. Nej, jeg synes faktisk, jeg har været ret aktiv. Den sidste uge? Ja. Hvor mange timer har du haft sidste uge? Jamen de sidste 3 uger. Nå. Jeg tror da i hvert fald, jeg lander på en 45-50 timer. På 3 uger? Ja, nej, hold kæft. Det var gammel Andreas. Ny Andreas. Om ugen. Nej. Jo. Hold da kæft, er du inde i Erhvervsdanmark nu? Nu ved jeg, hvad de snakker om, når de snakker om, om alt muligt åndssvagt. Når de kommer med sådan buzzwords. Jeg er jo typen, der begynder at bruge buzzwords. Nå ja. Hvad for nogen? Stress. Ferie. Mest ferie. Jeg føler, det er en buzzword. Fordi du arbejder for meget i 3 uger? Ja. Ja. Jeg vil i Skotland. Ja. Jeg er i Skotland, mate. Jeg er sådan talt ikke. Men jeg vil i Skotland. Jeg har været i Skotland i 5 dage, så nu ved jeg stort set alt om Skotland. Du ved stadigvæk ikke noget, jeg er ekspert på området. Vi er stadigvæk ret enige om, at du ikke ved en skid om Skotland. Jeg ved alt om Skotland. Jeg er ekspert på området nu. Hvor fandt man Loch Ness første gang? I Loch Ness. Søg en Loch Ness. De har aldrig fundet en Loch Ness. Nej. Der er billeder af det. Nej. Der er billeder af det. Der er et basivhyre, der var i Loch Ness. De har fundet en træstam. Der er en træstam. Der er billeder af ham, der han fakede. Jamen, det passer ikke. Jo, det gør sgu da. Det var en dårlig kopi. Ja. Jeg har været tættere på Loch Ness, end du har. Nej, det har du ikke. Rent geografisk ved jeg mere. Jeg har fløjet over Loch Ness. Korrekt. Hvornår har du fløjet over Loch Ness? Da vi fløj til Island. Der flyver man sgu da ikke over Loch Ness. Jo, vi fløj over Loch Ness. Gud gør mig, ved du, hvor Loch Ness ligger hen? I Skotland. Ja, hvorfor? Så er jeg også i The Highlands. Så er jeg også i The Highlands. Nej, der er. Så er jeg også fløjet over Poulstrup Sø, hvis du bor der. Det er, at jeg sad jo yder og sagde, at jeg tættest på Loch Ness. Jeg har været tættere på Loch Ness. Nej, det har du ikke. Åh, det har jeg. Nej. Nej. Jeg har ikke set Loch Ness. Vi har været tættere på, end du har. Det har du ikke. Nej, jeg er næsten ekspert på Skotland nu. Jeg ved alt. Hvorfor har de kilt? Det er sgu da, fordi, at der trækker så dejligt dog. Lige op til nos. Men jeg skulle lige sige, at det er så koldt, så ville jeg sgu da ikke have, at det skal trække op på nos. Nej, det er noget meget, meget, meget kraftigt og krassende bestandigt stof, den er lavet. Okay, næste spørgsmål. Vi har en fed kniv i strømpen.
Har en fed kniv i strømpen? Ja, det er som sådan nogle små fede knive i strømpen. En fed dagger. Ja, sådan en lille dagger, sådan en dolk. Hvis de finder noget fedt, ja, de kan snit. Ja. Hvad? Ja. Hvorfor de har sådan en tern på? Det er tartan. Tartan. Du fortæller mig, hvad det hedder, men ikke hvorfor de har det på. Ja, det er ikke. Jamen, så er du heller ekspert på Skotland. Det er ekspert på landet, Skotland. Det er ikke deres... Okay. Hvorfor er Skotland så flot et land? For siger alle sammen, jeg kan ikke se andet end det, du ved ikke, den klump sten med lidt mos på. Geografisk tilfældighed. Det er ikke noget, de besætter bygget. Det er ikke Amerika. De har jo ikke bare selv bygget landskab. Det er bare sådan, det er. Jeg synes du går meget for vidt, når du siger, at du er ekspert. Jamen, jeg er ekspert. Jeg svarer, giv mig én ting, du er ekspert i. Gin. Du ved ikke en fløjtenes fis om gin. Du er typen, der bare du har skulle lugt til en alkohol, som ikke var øl, så har du brokket dig. Nej, hej. Jeg har brugt halvanden time på gin distilleri. Nu er jeg ekspert. Nu ved jeg alt. Nu ved jeg alt om gin. Alt. Ja. Altså, okay, jeg vil så sige, at du har været på flere gin distillerier, end jeg har. Det har jeg. Derfor har jeg halvanden times mere ekspertise i gin, end du har. Hmm. Derfor er jeg bedre. Derfor ved jeg mere. Derfor er jeg bedre menneske end dig. Punktum. Du bliver aldrig bedre menneske end mig. Ja, godt. Det bliver aldrig bedre menneske end mig. Så, nej, men ej, jeg har været på alle mulige destillerier og sådan noget derovre. Se landet, det er fedt. Drukket bajer med min kæreste. Hygge mig. Jeg har bare drukket bajer, jeg har drukket prima mange gange. Er det ikke grunden til, at man tager til Britannien? Den store eller den lille del? Ja. Jeg ved, findes der en lille Britannien? Det tror jeg ikke. Hvor skulle det være? Hvorfor hedder så Great Britain? Hvad er Little Britain? Udover Great serien. Britain, det er der, fordi det betyder, altså, det er jo fordi, det er alle landene. Men er der sådan en lille Great Britain, det er jo øen, så United Kingdom, det er jo, hvor man tager, hvad hedder det? Men er der sådan en lille Britain? Nej, der er sgu ikke. Hvorfor de så kalde det? Det er jo en tv-serie. Jamen ud af den, kunne de så ikke bare kalde for Britain? Så skulle de kalde det for Big Britain, da de lagde det hele sammen, eller hvad? Kunne de ikke bare kalde det for Britain? Det lyder dumt, men hvis du kan sige great for noget, så er du også godt. Det er jo valgte mig, okay, han findes af, det er valgte mig en store. Valgte mig sejr. Jamen det er jo valgte mig vinderen. Men det er altså, sejr, det er jo bare der min nej. Det er noget bare valgt med sejr, ligesom du hedder Nikolaj. Det er jo noget, man valgte at kalde ham bag, fordi han var så sindssyg bagdags. Ligesom valgte var den store. Det er ikke sådan, at han bliver født og tænkte, han bliver garanteret vildt nok i ham, og nu kalder vi ham den store. Mega letdown også, hvis han altså, er kommet og taber Danmark. Altså, det vil jeg jo sige, at det var jo det, som den romerske kejser Augustus gjorde. Han valgte jo at kalde sig selv for den store, som Augustus betyder. Men han er også en pækker, ikke? Altså, om nogen siger, de der romerske kejser, de var fandme også nogle pk. Jeg kunne have været romersk kejser. Nej, det kunne jeg ikke. Google er det så? Google er det så? Du er ikke nødvendigvis nok. Jo, fandme jo, men jeg er pisse nødvendig. Ved du, hvad du mangler? Mangler nosser. Ja, fandme mangler. Du mangler nosser. Efter store nosser, jeg har. Du søg læge. Nej, men på noget, jeg kunne sagtens være romersk kejser. Jeg kunne sagtens være på at byde det at sige, sæt dem ned til tigerne. Sæt dem ned til løverne. Det gjorde de jo ikke engang. Det gjorde de da. Colosseum. Det var jo ikke kejseren. Det var da kejseren, der gjorde det. Det var ham, der holdt. Nej, det var Domino. Det var Domino. Det var jo de der slavehandlere. Det var dem, der gik lidt derind. Nej. Jo. Jeg snakker om Colosseum, det helt store show. Der hvor de alle sammen drømmer om at få hinanden hjælp. Vandkolosseum eller jordkolosseum, for der fandtes også et kolosseum for slagskib. Jamen, det var da det store. Det var det store Rom, de fyldte med vand. Jeg har været der. Ja. Du har aldrig været Rom. Prøv at høre, jeg har været nede og snuse til mine forfædre. Jeg er nødt til at sige. Man kan se på min hud, jeg har tidligere kaldt, så jeg har sådan en lækker oliv. Jeg vil hellere have rom i vinen, jeg vil have vinen rom. Ah, hvor er du træls. Jeg gør det ikke rom. Jeg gider dig ikke mere, mand. Jeg gider dig ikke mere. Jeg er færdig med en podcast. Jeg er færdig med dig. Det var så fra hiatus til slut. Hey. Nej. Nej. Nej, men altså, jeg vil sige, det der med at være på ferie, og så komme hen til et form for et alkoholsted også, yes. Det er det fedeste i verden. Det er det virkelig. Det har jeg også selv brugt, men altså gin, den har jeg alligevel ikke... Nej, altså vi var på sådan en gin, Edinburgh Gin hedder det, og det her gin destilleri også, det viste mig, hvor nemt det er at destillere drin gin. De vil nok sige, at der er en kunstart til det, men det er der ikke, hvis man er smart nok. Og jeg tænker, at vi skal snakke videre mere om det, her efter Nationen Quiz. For jeg har noget, jeg gerne vil snakke med dig om. Jeg har nemlig et forslag til dig. Men jeg mærker lige, at vi skal have et opbrud her. Mm. Og så har jeg noget, jeg gerne vil snakke med dig om. Jamen, vi tager simpelthen en gin-snak. Ja. Efter. Vi skal snakke om gin i dag. Ja, jamen, det er jeg klar på. Og hvad muligheder vi har inden for gin. Det handler om vores fremtid inden for gin. Sådan.
Så prøv lige at padle lidt. Blup, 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 blup. Jeg sætter padlen i vandet. Blup. Nej, der vil jeg sige, nu er du ude på, ginholdet, ikke også? Jeg tror sgu aldrig, jeg kommer helt på den der sådan spirituose. Jeg synes, det er fint nok med gin, men hvis jeg skal have det, så skal det være, det ved jeg ikke, en gin og tonic. Ja, ja, men det er også det, og til, der skal man så også, nu skal man ind på, har jeg fået at vide, alle mulige, for eksempel gin hjemmeside, se hvad for en tonic, der går godt med. Tonic er ikke bare tonic, det må du ikke være dum at tro, Andreas. Det kommer vi også ind på bagefter, der er så meget. Så en gin og tonic er ikke bare en gin og tonic? Nej. Okay, jamen, der er så meget, jeg ikke forstår. Ja, nå, nationenquiz, der er også meget, de ikke forstår. Nej, de har faktisk en lang ende. Debatfind. Mm-hmm. Han skriver, så længe vi er med i EU og åbne grænser, burde alle borgere gå med skydevåben. Åh, hvor er det godt. Ja. Jeg går ud fra det romer. Handler det om linse, som er på kant med loven over en pebersprayværk? Ja. Handler det om kaos i Katalonien? Ja. Eller ham fra banet Nøgens Bishat har lavet en ny single, og han kalder os alle sammen for nogle fucking racister. Jeg synes faktisk, det er sjovt, for jeg ved faktisk godt, hvad Nøgens Bishat er. Ja, der er der mange, der gør det. Meget populær bane inden for rockmiljøet. Heavy miljøet. Ja, det er sgu det samme. Han bliver kaldt Guff, ham der er forsanger. Gør han det? Ja. Ja. Kan vi vide, hvorfor han gør det? Snavset fyr. Nå, hvad tror du, det er? Okay. Nu kommer jeg lige. Den her med Nøgens Bishat. Med fucking racister. Yes. Den er oplagt, fordi vi ved jo alle sammen godt, nationen elsker en god racist. Ja. Altså. Det er jo deres helt. Det er kudos. Ja. Ikke? Og når der er nogen, der kommer med sådan en kommentar her, men så kan jeg ikke forestille mig andet, end de ligesom siger, ved du hvad, så længe der er grænser åbent, så kan man skyde bare en god bærker. Altså, det er stensikker på, at det godt kunne være den. Ja. Men det kunne også godt være linse. Fordi nu er vi ude i, at det er jo kategoriseret som en eller anden form for et slagvåben, de her pepper sprays. Eller kategoriseret som slagvåben? Jamen sådan et eller andet sådan slagvåbensagtigt, eller andet, det går jeg derinde under. Og der tænker jeg jo så. Jeg tror, du skal bruge den forkert, hvis du slår med dåsen. Den lille dåse der. Ja, ja. Den kan du ikke slå nogen med. Det kan du da godt. Det kan du da ikke. Det er som, det kommer an på, hvor stor den er. Det kommer an på, hvor stor dåsen er. Nej, de er kun, de er kun 8 cm høje. Det svarer til, hvis du sidder på sådan de små snapsflasker. Du må heller ikke have ting med på et stadion. Nej, men det er på grund af sådan nogle psykopater som mig. Især sgu ikke en peberspray. Du må sgu ikke have en peberspray. Nå, det er også lige meget. Men det, jeg vil sige, der, jeg kunne godt forestille mig også, det fordi I siger, så alle skal bære våben, så længe grænsen er åben, og linse, du gør det rigtigt. Nationen elsker linse. Det kan jeg også godt se for mig. Mm-hmm. Og nationen elsker linse. Hvis der er nogen, nationen elsker, så er det... Altså, linse er jo deres vådeste drøm. Hvis de kunne få lov til at være kriminelle, det er de selvfølgelig i forvejen, men at være kriminelle og populære. Ja. Perfekt. Ja. Det eneste linse, hun er, i forhold til de der... folkensister, der sidder inde på nationen, ikke også? Yes. Det er, hun er sådan lidt mere mangfoldig. Ja. Det er det eneste, hun har over dem. Yes. Nå, men den sidste med Katalonien, ikke også? Så er det sådan, kommer Katalonien ud af Spanien, så er det sådan, så er det jo ikke en del af EU mere, og den synes jeg er for tynd. Ja. Jeg synes, man er for tynd. Jeg går med Nøgens Bishat. Ved du hvad? Ja. Det handler om Katalonien. Nej, det gør sgu ej, det handler om linse. Nej! Jo, det er sgu linse og pebersprayen. De er helt vilde med linse og pebersprayen. Det er selvfølgelig også rigtigt. Alt med linse. Ind og mobber. Jamen, hvor døde havde de jo landet sig over derinde. Jamen, det havde de godt nok. Vil du have nogle flere? Jamen, det ville godt. Hold da kæft. Hvad sker der, DK? Hvorfor skal åndsformørkede silikonetrunder have så meget taletid? Det kan jeg godt følge, den der. Ja, det er også. Og John D., han skriver så. Hun kan da bare opsøge den lokale perlebande. De svømmer jo i våben. Hun kan sikkert få sig en gratis kalasnikov, hvis hun optræder til deres julefrokost. Det er sjovt, fordi hun tidligere har stået nøgen. Du ved, fordi hun stripper på ting. Eivind. Ja. Han skriver, hun skal huske at vende den rigtigt. Så er der Sten J. Hun må købe sig en skønhedsoperation. Det har hun meget brug for. Det tror jeg, jeg tror faktisk, det er den kommentar, hun er mest ked af. Ja, det tror jeg også. Jeg tør ikke engang vide, hvor mange penge hun brugte på patter. Og Toben. Toben, han skriver. Toben. Toben, det var det. Ja.
Han skal, er der noget i Danmark, der er ynkeligt, så er det linsen. Føj den lede, og så med tørre skede. Det er sådan, lige sådan en lille, lille word of play, og play of words, eller hvad de kalder det. De unge om dagen. Okay, her, her tænker jeg jo så. Yes. Hvorfor er det egentlig, hun får så meget tid? Altså, vi hylder jo en, fordi, åbenbart i Danmark, fordi... Hun er bare så hun er bare så åben og flink. Og kriminel. Ja, hun er pænt kriminel. Nej, det er jo fordi, det der tv-program, der er det mest populære reality-program, der er. Det er bare derfor. Det er fornyeligt på fjernsynet. Du stemmer på mange af dem her, ikke også? De har jo deres eneste ven, det er jo fjernsynet. Og når hun er så meget fjernsynet, så er hun deres ven. Ja. Grunden til, at vi er venner, det er fordi, vi er de eneste, vi ser. Jeg synes... Du ser kun mig, jeg ser kun dig. Jeg har et forslag. Ja. Nu, vi går ind på din gen lige om 2 sekunder. Tak. Jeg har et forslag. Og det er, at alle på nationen, de nem idé verificerer sig. Mm-hmm. Og hvis de så ytrer sig positivt over for linse, yeah, så får de et nakkeskud. Og her tænker jeg ikke, fordi det er linse, men her tænker jeg, fordi, som du siger, så er det tydeligvis fordi, at det er nogen, der bare laver ingenting. De suger på lappen? Ja. Nå, men du siger, du suger på lappen. Mm. Jen. Vi suger. Nu skal jeg fortælle dig en ting om Jen. Mm. Jen, det er bare sprit. Der er ikke noget i gin udover sprit. Det er det samme sprit, du laver, når du skal lave whisky, ikke også? Ja. Bare forskellen er, at whisky bliver smidt i en tønde i et par år, og så bliver det til whisky. Mm-hmm. Det kommer til at smage af tønden. Yep. Så hvis tønden det er finerbladet, så kommer whisky til at smage af finerbladet. Det giver god mening. Sådan det er samme vin. Ja. Nej? Okay? Ja. Godt. Gin. Gin, ja. Det kan du lave på et par dage. Mm. Par dage? Ja, det tager et par dage at lave gin. Nu. Og det er simpelthen bare fordi, at man laver det her sprit, og så putter man alle ingredienserne i, og så mixer sammen, ikke også? Og så, gin. Hey? Ja, ja. Godt. Det, der gør gin til gin, det er, at man putter sådan nogle skide, de hedder juniper berries. Ja. Det, og, hvad er det på dansk? Det ved jeg ikke. Det skal vi få nu, men det siger vi ikke, for så er andre, der får idéen. Ja. Hey? Hvis du tager en håndfuld de her bær her, for det prøver jeg, og så lufter dem, så lugter de gin. Okay. Det er simpelthen det, gin er. Det, hvis du drikker gin, så er det, du kan smage. Ja. Og så hvis man siger, der er alt muligt andet i gin, så lyver de. Mm. For det eneste, du kan smage, det er et skide bær der. Mm-hmm. Ikke? Mm-hmm. Det vi gør. Mm-hmm. Nu skal jeg fortælle, hvad vi gør for at tjene cool cash. Mm. Det er jo lidt det, vores podcast handler om. Det er, hvordan vi kan get rich quick. Jamen, altså, get rich or die trying. Jeg kender det. Det er jo det gangsterliv, vi lever. Jamen, jeg lever faktisk lidt det liv. Ja. Det vi gør. Mig og min jødenæs. Ja. Det vi gør, det er, når, hvis man kommer lidt ud fra byen over England, så er industrielle ejendom, ikke også? Mm. De koster ingenting at dreje. For der er jo ingen industri i England. Der er ingen, der gider være derovre. Nej. Det vi gør. Til vi lejer en bygning, hvor alle vores hapgud kan stå, alle vores kedler og sådan noget. Ja. Så vi selvfølgelig på bedste Roma, vi stjæler fra et destilleri. Ja. Ikke? Er du ikke smed? Kan du ikke bare lave en? Nej, det tager alt for lang tid. Hvor lang tid kan det tage at lave en tønde? Det er sgu ikke en tønde. Det er sådan en køjl, en pisse svært apparat. Man får dem lavet i Tyskland. De siger, der er 3 års ventelist på den. Vi er ikke 3 år til det. Vi skal ikke get trip. Vi skal blive rige nu. Men jeg tænker, Men ja. Gin-hypen er her. Ja. Vi er nødt til at hoppe på gin-hypen. Ja. Det er, som vi laver podcast. Der er podcast-hype. Og så når man på et tidspunkt, når det bliver moderne igen, skriver digter og noveller, så gør vi det. Vi er på hype. Jeg er simpelthen nødt til at sige, så bliver jeg endelig populær igen. Hør nu efter, hvad jeg siger. Mm. Det vi så gør, det er, at vi har vores rigtige, de der ting der, ikke også? Mm. De der kedler der. Ja, ja. Dem har vi til at stå i en industriel hal, har produktionsapparat der, ikke også? Ja, ja. Vi laver bare sprit, hælder bær i, bum, videre. Det vi så gør, det er, at vi leger en lille cottage et eller andet sted, ikke også? Sætter du, ja, der er jeg kommer smeden ind. Altså det, du siger, at vi leger en lille hytte? Ja. Der kommer smeden ind. Mm. Der laver jeg nogle... Du laver hytten? Nej, jeg laver nogle falske kedler. Nå. Hvor vi sætter noget vand i til at koge, så ligner det, der er sprit der i, ikke? Men vil de ikke vide, hvis vi sådan... Nå, videre. Ja, ikke? Ja. Godt nok. Og så ligger vi noget gammel gær hen i hjørnet, så lugter det, som vi laver sprit. Ja. Nej, ikke? Ja. Godt. Det er jo sådan... De danske spritfabrikker, AKA, Aalborg og Kavit, har sådan fungeret i super mange år. Det er det. Det vi så gør, det er, så arrangerer vi et par ture op til vores cottage, vores hytte, mm-hmm, som ture her laver vi sprit, rigtig, ikke også? Ja. Så får vi den der nichefil, den der med, hvor er det lækkert det her, ikke også? Ja. At du ved, det her det er så specielt, og det er 2 gutter, der laver det, ikke også? Sandheden er, at vi har et produktionsapparat et sted, hvor der er par polakker, der sætter klister markader på, nogle flasker, vi har fundet, ikke også? Ja. Og så er en efter at øve sådan en eller anden tale om, og så kan man
så er der smager lime her i. Og så er der grænne. Og så der skal være sådan noget, fordi der var jeg jo ind til det. Det også, der var sådan noget med, at han sagde, der er 12 smage i det her. Og så fik vi lov til at lugte det hele lort. Så fik vi det der gin og tonic der til sidst. Gin og tonic. Det smagte gin og tonic. Ja. Det smagte ikke en skid af. Og så sagde han, hvis man havde selvfølgelig havde den der appelsinsmag frem i det her, så putter man en appelsinskral ned i. Det er jo klart, at smager appelsin, så er de en kæmpe idiot, når du smider appelsin der i. Er helt enig. Men så, det er jo så det, vi gør. Mm. Så skammer vi. Ja. Og så siger vi, fordi de har også alle mulige... Nu spørger jeg bare om noget, ikke også? Ja. Behøver vi at have en cottage i The Highlands? For jeg har et forslag til et andet sted, det kunne være sådan i Nordjylland. Hvad med bærs? Bærs? Bærs i Nordjylland. Ja, det kan vi også godt. Men er der nogen, der gider at drikke nordjysk gin? For meget er der af det. Tror du ikke, det er endnu mere et unikum? Oh, det er også fedt. Men det der er, ikke også? Men det er meget vigtigt for mig, at det ligger i bærs. Okay, bærs, ikke også? Ja. Super. Så gør vi i bærs. Super, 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 super. Så er vi også fri for at flytte. Også det, jeg tænker. Men det er meget vigtigt for mig, at vi har sådan en lille rustik hytte, hvor vi gør det. Jo. For der er ingen, der gider at købe noget, der kommer fra et halv, hvor der står nogle polakker og laver det. Nej, prøv at indovere, vi får sgu da bare på polakker op og lave en hytte. Jamen, det skal bare se pisset ud. Det er også meningen. Ja, det skal jo se ud som om, vi er sådan nogle unge mennesker, der har lagt alt, hvad vi havde ind i det her pis her, ikke også? Men sandheden er, ja, at vi bare skammer helt vildt. Ja. Så det du er ude i her. Yes. Nu, jeg skal lige være helt... Jeg skal, yes. Det du er ude i, yes, det er, at vi tager alle de millioner, vi tabte på vores sidste forretningsidé. Yes. Om at lave rengøring. Ja. Så vi har snakket voldsomt om. Jeg vil gerne lige sige på potten nu her, ikke også? Mm. Esten Bjerre, den fedt Mikkel, har stjålet vores idé. Nå, men det du siger til mig, det er, at nu kaster vi al vores kærlighed på at lave et dårligt gymmeri. Ja. Det er jo ikke dårligt. Vi følger nøjagtigt samme opdrag, så kan vi sælge alle de andre pishoder, ikke også? Ja. Vi laver dårlig sprit, og så fyrer vi pære i. Kan vi ikke bare købe spritten, så? Jeg tror bare, det er billigt at lave. Det er bare noget sukker ind og vand, så det er det koge. Ja. Jeg kunne faktisk godt være hooked på den der idé. Vi har prøvet noget at høre her. Så finder vi nogle flasker og ser det bøve ud i vores anden sortering. Skide godt. Så er det jo også unika flasker for helvede. Og så i stedet for at vi bruger helt mange penge på en maskine, der skal sætte etiketter på. Vi har polakken kommet ind. De skal sidde og slikke på dem, som sådan nogle gamle frimærker har sat på. Jeg har en idé. Ja. Min søde kæreste, hun arbejder jo på sådan en mongolhjem. Vi sætter os godt af mongolerne til det. Nu brainer vi. Det kan vi få til de arbejde. Der er nu nok nogen. Så sidder du også skævt på, så er det endnu mere et unikum. Nu er nok nogen, der sidder og siger, I kan ikke bare udnytte mongolerne. Jo. Nej, vi udnytter dem, vi giver dem en lille pris. Jeg vil med, at du sidder og krydser fingre. Nej, men det er ligesom dernede her i Aalborg, hvor der det, der hedder Ålykke. Det er sådan en smedebiks, hvor der kun arbejder i udviklingshemmet. De skal også have noget at lave. Ja, ja. Og hvis de skal sidde og slikke på giftige etiketter for os, så er det det, de bør. De skal sidde og slikke på giftige etiketter. Jeg kan lige sætte over. De skal være til at spise lim. Det må sgu da være immun. Jeg kan lige se, de sidder der og bliver så vilde med det der, at jeg sidder og slikker på de etiketter, ikke også? Så i stedet for den der åndsvær leverpostej med, de har med, så sidder jeg og de fucking etiketter. Men det vigtige er på etiketten, ikke også? Så har vi sådan en stempel, hvor vi har lavet en krummelure krusedule underskrift i enden, ikke også? Hvor der står distiller, brewmaster og sådan made noget. Made by. Ja, lige præcis. Ja. Og så bare sådan en masse random numre på, så det ser ud som om de er nummereret. Det synes jeg er genialt. Er det ikke genialt? Jeg synes, det er intet mindre end genialt. Ja, det er der, vi tjener pengene. Mm. Der er så mange forkoder, der tror, de er cocktail- og spritexperter i den her by her. Også i hele landet. Nej, det er sgu da for helvede. Vi har jomfruenighed, selvfølgelig tror alle folk. Ja. Men vi kan selv sgu da sige jomfruenighed. Yes. Hvor er alle mænd med fuldske og lederforklæde? Jeg har det inde. Har du det inde? Jeg har det inde til jomfruenighed. Nej. Jo. Er det... Jeg har jo det inde. Jeg har en meget god bekendt af en lidt ældre karakter, der har arbejdet og haft, jeg tror det var 20 stille steder derinde. Han kender alle derinde. Har det ind. Jamen, er vi ikke mere på nichemarkedet? Det finere marked? Det er jo der, pengene er. Jo,
så ikke bare tage en af de der steder, der ikke gider perker derinde. Der kommer jo ikke nogen. Men problemet er, at det er jo perkerne, der har alle pengene. Pizzapengene. Vi skal have fat i pizzapengene. Har du tænkt dig at lave en halal-gin, eller hvad? Nej, vi gør sgu da bare det, vi vil. Vi laver en billig fucking gin, billigere end Gordon, så gør sådan noget rigtig ætser dine øjne væk, gin. Beef eater. Ja. Det er beef eater. Nej, vi laver sådan noget rigtigt, du ved, sådan noget rigtigt, du ved, hvor det ikke har et navn, hvad er gin med jod. Jeg ved det. Hvad fanden er den hedder King? Nej, jeg fandt at over i, og i Fakta, de har den billige der. Ja. Skulle lige sige King George, men det er whisky. Ja, men jeg kan ikke huske det, men det skal hedde gin med jod eller sådan noget. Ja. Det skal være sådan virkelig, virkelig billigt. Og så laver vi Feinschmecker gin. Hvad de ikke ved, det er den samme gin. Jeg synes, vi skal have et billede. Nu kaster jeg bare ud. Jim og Tony. Og så skal undertitlen være den mest bøssede gin i verden. Og så skal der to tissemænd. Så er det Jim og Tony. Ja, det er sgu genialt det. Det er den billige, ikke også? Ja. Og så selv... Helt seriøst, hvis der var sådan en, havde du så købt den? Ja, til dig. Men vil du ikke også synes, det var det sjoveste at købe den gin? Jo. Ja, ikke også? Jeg siger bare, vi laver... Igen, få det opsummet. Vi laver en billigere end dyr. Samme gin, der i hele lortet. Yes. Ja. To forskellige navne. Ja, to forskellige navne. Også to forskellige flasker. Ja. Eller, samme gin. Samme gin. Samme pisset sprit. Ja. Og så selvfølgelig så laver vi forskellige typer, sådan en jule, en til, du ved, sådan og sådan og sådan, og så siger jeg, den her jule, der er sådan lidt mere kanelagt. Jo, det er der jo ikke, der er bare de fucking bær der i, som skal være der i. Kan vi putte kanel i? Ja, du kan putte det i, men så skal også der bruge bringe på kanel. Kanel farver bare så meget. Det er sgu lige meget. Kan vi gøre det uden farve? Ja, vi laver bare en ekstrakt eller andet. Ja, jeg tror ikke også, det farver. Det ved jeg sgu da ikke. Det er også lige meget, vi siger jo bare, der er kanel i. Det er jo lige meget, om der er kanel i eller ej. Vi siger det jo bare. Det er også rigtigt, det smager bare de her fucking bær. Ja. Yeah. Det smager smager dem. Ja. Yeah. Det her er en genial idé. Det er sådan her, vi starter vores imperium op. Det er det. Det her det er sådan, vi får råd til dødstjernen. Ja. Yeah. Det er imperiet. Ja, ja, dødstjernen. Ja, det er imperiet. Ja, ja. Gud. Og så kan vi starte alle mulige andre spritbækser. Så bliver vi nye spritfabrikker. Så bliver vi opkøbt af noget islinger. Så er vi videre. Jeg har en plan som. Vi skal også lyve om, at vores fabrik er ældre, den er. Der er ingen, der gider købe nyt. Jo, for helvede, nyt. Nyt er det fede. Hvis nyt er det fede. Altså, hvis det er en ny fabrik. Hvis det er sådan, du ved, vi er sådan to unge, der har startet det er sådan helt ny og fede op. Igen, jamen, det må godt være en hyt, men det er sådan bare nyt. Ikke også? Så de vil jo, de lapper det i sig som New Nordic. Altså, hvis vi bare kaster, det ved jeg ikke, grænder en tissemyre der i, altså, så tænker de bare, hold kæft, hvor er det bare nordisk, men det er sådan nordisk gin. Det er en lyng og tismyre, sådan et grænserkogel i. Altså, de synes, det er det fede. Jeg siger bare, hvis det er det fejler, ikke også? Ja, så er du den dårligste forretningsmand i verden. Nej, men så har jeg en del, der skal redde os. Har du så mange gode idéer? Jeg går ud fra, den er god. Ser du. For et år tilbage, så her i byen, var der en restaurant, der hed Fontaine, ikke også? Mm. Her er det store år, kaldet for en restaurant. Det var en pølsevogn inden. Det var en indendørs pølsevogn. Det var det billigste, dårligste sted i byen. Nå, prøv at høre. Hvad var det, koster? Var det 8 kroner for en hotter? Ja, nu koster det 12. Men i gamle dage koster 6 kroner for to hotter. Når det var på bud, så koster det 6 kroner stykke, ikke? Ja. Grunden til, det var så billigt, det var fordi ham havde købt anden sorteringspølser. Det er de pølser, der ikke var pæne nok til pakken. Ja. Skal du høre her? Ja. Vi køber de her pølser, ikke også? Mhm. Så igen får vi nogle polakker. Til at tage dem ud af emballagen over i vores egen hjemmedesign emballage, ikke også? Så vi bund og grund af en frysepose, hvor vi lægger et etiket på. Ja. Og så siger vi, det er sådan nogle nichefølger, nichepølser fra Bøvlumgård. Wow. Så sælger vi dem. Altså, det er sådan nogle rigtig lækre økopølser. Ja, ja, det er lige præcis, hvad du har. Og så ser de jo mærkeligt ud, fordi de er blevet lavet i hånden. Håndlavet. Økopølser. Håndlavet økobøvlumgård. Bøvlumgård, ja. Ja, jeg er bøv. Jeg kan godt klare, at det er en bøv. Ja. Ja. Okay, jeg kan faktisk godt se ideen i det her. Ja. Og det er jo hvis, at gin-ideen fejler. Kan vi ikke bare sælge det på dyre pølser og dyre gin? Så laver vi også en restaurant. Pølser gin. Ja, så laver vi også bare en... Jeg har ideen, så. Så laver vi... vi kalder den New Classic. Nej, vi kalder den Jim & Tony. Nej, vi kalder genren for New Classic.
Ja, det kan vi godt gøre. Ja, det kan vi godt gøre. Det kan vi godt gøre. Det er jeg klar på. Men billedet, jeg er meget på logovognen her. Ja, ja. Jeg er meget det kreative element her. Og det forestiller jeg mig, at det skal være en pølse lavet som tissemand. Ja. Og så en mand, der med åben mund, der hedder Jim, der er meget glad for den her pølse. Hvorfor er det, at skal have en homoseksuel vibe med dig? Det er jo fordi, du er min businesspartner. Jeg er jo nødt til at vise, hvem jeg arbejder med. Hvad synes du om pølseideen? Og det er, hvis ginen fejler, så køber vi andre ting pølser. Spørgsmålet i det her tilfælde er ikke, om ginen fejler, for det gør den ikke. Spørgsmålet er, hvor hurtigt vi kan komme i gang med pølseideen også. Altså, så er der pølse. Det kan sgu ikke være så dyrt at købe sådan en antotekspis. Nej, det tænker jeg sgu da heller ikke. Og det fedeste er, altså, hvis nu i stedet for at sige håndlavet, så kalder vi dem for hjemmelavet. Og så danner vi hele ideen af, vi danner et billede af, at de er, at vi har stået med hånden i tarmen, og så bagefter lavet pølser. Har du vel også? Nej, det jeg tænker, det er, vi gør ligesom de gør nede i Kvikkeren og i Faktas, nede i Coop, med de der lammefjordsgulerødder, som er håndsorteret. Mm-hmm. Det er håndsorteret pølser. Det her, det er også håndsorteret. Ja, lige præcis, for det, der er nogle polakker, der er nogle polakker, der har haft grabberne i dem. Ja, og det kan de jo gøre, når de fandt med at have lige der fucking bær i vores hjem. Ja. Altså, nu tror folk garanteret, at vi er racister, fordi vi vil bruge polakker, men problemet er, at der er ingen dansker, der gider at lave det her lortarbejde. God ej. Især ikke til den løn, jeg er villig til at give. Det er en pølse og en flaske gin. Det her, det bliver så godt. Det her, det er vores nye forretningsimperium. Det kan jeg godt mærke. Altså, det kan jeg godt mærke. Jeg kan godt mærke, hvordan det her, jeg kan godt mærke, hvordan det her det bliver godt. Og det hele det bunder ud i, at vi skal tjene lidt mammon, og vi skal have nogle fede titler. Ja, ja, så. Commander in pølse. Ja, altså. Så må jeg have lov at være commander in tarm. Ja, tak. Modtaget. Ja. Her tænker jeg, mm-hmm. at det her, det bliver vi millionærer på. Ja, selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig gør vi det. Altså også fordi, hvis du her i Danmark, jeg gider, folk skulle heller ikke have produktion. Hvis du bare kører 5 minutter uden for byen nærmest, mm-hmm. altså, så har du fået en grund til 5 kroner. Det er det. Prøv nu at høre. Og især hvis du kører Nordenfjords, så halverer de prisen, så er det en 2,5. Hvis du er uheldig, så er det 3 kroner, men så ligger det kraftedet med sådan tæt på den nærmeste minkfarm. Er det i oppe? Hvor kalder du bælts, eller hvad? Ja, bærs. Bærs. Det kan da godt være, at vi skal køre op og kigge locations. Det skal jo lige se, om der er noget fedt i bærs. Jeg tænker, men de skal aldrig se vores store produktionsanlæg. De skal kun se hyggenygge-anlæget. Ja, ja. Jamen, jeg kan lige se det for, hvordan man lurer folk ind. Altså, det er jo sådan set en stor, fed turistfælde. Jeg har så meget en idé til, hvordan vi kan tjene på hytten, når vi endelig laver det der, nu er vi blevet så store, vi er nødt til at få den her produktionsanlæg, du har marketing scheme, sådan noget, som ja. Helt tager. Ved du, hvordan vi tjener penge på hytten? Nej. For vi kan jo ikke tjene penge på at sælge hytten i bærs. Er du sikker? Nej, det kan vi ikke, for der er ikke noget. Jeg har en idé til, hvordan vi tjener penge på det. Hvad så? Lejer noget til et bordel. Så alle andre småbyer i Danmark. Ja, du ved sgu ikke, om der er et bordel i bærs. Det ved jeg faktisk egentlig ikke. Jeg har kun set byskiltet og tænkt, det er det sjoveste byskilt i verden. Ja, du ved, sådan skiltet ind til bærs. Så kunne man lave sådan et eller andet med, du ved, sådan bærs hjemme for pølser, og så kalde bordel for pølsebrødet. Pølsefadet, hyttefadet. Ej, det er godt. Ej, det er godt. Og så får vi også udleve vores rufferidrøm. Har vi haft sådan en? Ja. Ja. Altså, jeg har haft ret mange drømme. Ja. Ej, jeg tror sgu aldrig, hvorfor rigdrømmen har været en af dem. Det må jeg sgu være lige med. Var det din? Nej. Altså, jeg må så sige, nu siger du nej. Du, var det ikke dig, der... Er det ikke dig, der har foreslået, at vi skal lave en sexlinje, hvor du skal sidde og være sexarbejder? Jo, og nu når du siger det, ikke også? Så kan man godt løfte sløret for vores næste projekt. Nej, det synes jeg, du skal vente med. Okay, fair nok. Så får I lige en teaser her. Der kommer snart noget andet. I får lige en teaser. Ja, en teaser. Når vi egentlig er inde på bordellet oppe i bordellet. Nu er jeg i bordelbranchen her. Ja. Så for helvede, nu er der kort og gramexadresse. Hvorfor er det, du skal være sådan? Det er der trykker på knappen. Nej, det er det ikke. Nå, Andreas, hvis der er jo ikke nogen, der kører, hvad der sker, så Andreas, han tændte lige for musikken herinde. Nej.
Ingen kodagramix. Hvor lang tid har vi optaget? Jamen, det er en lille halv time siden. Nå, det er vildt. Så, Men det er det med... Jeg tror virkelig, hvis man skal tjene penge her i landet også, så skal man ud der, hvor det hele lige sådan er håndlaget og lækkert. Det, det er også det der New Nordic, altså... Men problemet er... Hvis ting, de er en eller anden form for... hvis der... Okay, jeg har det. Hmm. Altså, hytten. Nu kommer de med designet til hytten, ikke også? Ja. Rå murstensvæg. Selvfølgelig. En anden form for træbord, som er så tungt. Det skal være tungt og fucking olieret. Ja, tungt. Jeg kan godt lave træpladen og høvle den ned, hvis du bare gider at lave framet til bunden, så ja, billigere. Ja. Og så træ. Ja. Hvis tingene, de bare ingen farve har. Ja. Altså, det må kun være træfarvet. Man skal have sådan en stemning af, at man er lidt ked af at være der. Ja, faktisk. Det skal være sådan, det eneste farve, der må være, det er grønne planter, men der må ikke være nogen blomster på. Det skal være sådan nogle af de der grønne hængeplanter. Så er det New Nordic. Ja. Og så skal du så også huske, at hvis du så har sådan en lille kruk med, du ved ikke, tissemyre og lavendel, så er det fedt. Okay. Jamen det er godt. Det skal være sådan, det ser autentisk ud. Det skal være super. Det skal være sådan helt, ligesom de der nye, der er begyndt at komme ret mange virksomheder med alt det der Kjold Hawaii. Ude i Klitmøller og sådan noget. Der kommer ret mange af sådan nogle, du ved, sådan Ovi er sådan øko og friendly og alt muligt. Altså, det er super moderne at være derude. Vi er enige om, vi siger det øko, men det er det ikke. Jeg har aldrig givet at være øko. Der er kun én ting, jeg nogensinde har valgt øko. Vi kalder det ikke, man må ikke bare kalde det øko, vi kalder det organisk. Man må godt bare kalde det organisk. Kan vi kalde det for vegansk? Ja, der er vel ikke noget i den, der ikke må være, hvis det er veganer. Tænker jeg også. Vi kan lave veganske pølser. Mm. De ved det ikke, veganer ved det ikke, hvordan pølser smager rigtigt. Nej, ja, det gør de jo nok. Der er meget få af dem, jeg går ud fra, der har været vegan og skrådsrevegetar. Altså jeg tænker, hvis vi laver veganske pølser, når nogle veganer kommer til at spise kød, så har vi reddet noget liv. Men ikke bare lave noget soja, og så kalde det for en pølse? Jo, så skal vi til at producere noget selv. Hele skammet her med pølserne er, at vi ikke skal producere det selv. Kan vi ikke, der må være en eller anden form for bigs over i USA, der laver det i tofu eller et eller andet. Jamen, det er alt for stort marked. Det bliver alt for stort. Nej, men nu tænker jeg smart her. I tager den italienske mafia. Ja. Yeah. Altså, vi tager fat i den italienske mafia i USA. Yes. Ja, det er der også. Der er meget arbejde. Og, yeah. Og så får vi dem til at sende pølser over til os. Og yes. Så afregner vi dem under bordet. Det kunne være via dit bordel. Vores bordel? Jeg er bare helt sikker, hvad rufer. Hold nu kæft. Du kommer bare til at stå som direktør. Det er endnu værre. Det skal ikke endnu værre. Kan bare sige, når panseren endelig kommer efter dig, for at smide en brumme. Det er kun betalt husleje til mig. Ligesom en i Fønsby, ikke også? Mm. Lige snart du ender med at lave en i Fønsby, så kan du bare sige til dem, at det ikke var, at du bare, det var bare en formsag. Det var derfor, du stod som det. Det var bare en formsag. Kan jeg ikke bare sige, at jeg fik bare husleje? Jo. Af varierende karakter. Ja. Jeg har fået variabel husleje alt efter aktivitetsniveau. Jamen også, så du råber, nej, du siger det. Strøm og varme og sådan noget. Ja, og det ændrer sig hele tiden. Altså, de skal tage... Det er mig, der styrer det varme. Også, de købte jo også gin fra det lokale bryggeri hjemme dig. Jamen, de skal prøve her. Det her, hvis vi endelig skal lave et bordelbæksik, så laver vi en helhedsoplevelse. Ja, med pølser og gin. Ja. Pølser og gin. Ja, har du forsøgt det givet sig? Jeg har sat den til salg. No. Jeg har jo prøvet det her sådan, ude i City Syd. Jeg ved, det er også i andre byer, den hedder Aarhus og Høring og sådan noget. Ved det der guld og rod? Ja. Hvor man bare sådan får sådan en hylde, og så smider man lort derud. Nej, det skal lige sige, vi sidder med dig. Det er derfor, jeg kan spørge om... Ja, du sidder med mig, ja. Ja, vi sidder med dig. Ja. Men jeg har smidt en masse lort derud. Ja, har du solgt noget? Det ved jeg ikke, jeg smidte ud i går. Nå, okay. Jamen, hvor lang tid kan det være, du sådan... Jeg har det pladsen derude i 14 dage eller sådan noget. Nå. Jeg købte sammen med Anne, og hun vælger jo så simpelthen at sige, jamen det er fair nok, jeg tager de første 14 dage, så tager du de næste 14 dage. Meget fint. Ja. Det er gået sindssygt godt. Har hun solgt noget? Ja, hun har solgt en masse. Så nu, man sætter også priserne til sådan noget 10 kroner og 15 kroner og sådan noget. Der er mere risk. Der er ikke så meget krammer over dig. Der er masser af krammer over mig. Jeg sætter pris der for højt. Jeg er rigtig krammer. Det passer også godt til dit nye image med, at du skal til at være bordeller. Jamen, det gør det. Altså, jeg kan sige, at jeg har blandt andet sat PS4-controller derude. Nå, den er hvide, egentlig ikke virker. Nej, den virker fint. Nå, den er hvide der. Ja,
Men den holdt bare ikke strøm så lang tid. Nå, okay. Det var jo fedt. Okay, ja, ja. Så det var færdigt. Det var værdsid med... Nå, vi nu. Ja, ja, fedt. Det er sgu dejligt at være tilbage på podden, Andreas. Også podcasten. Også podcasten. Du er så vidtig. Ja. Hvad fanden er det, der skete, mens vi har været væk? Det er ikke helt til mig, ja. Udover, at vi har fået lavet en ny intro-melodi. Jamen, jeg håber virkelig, I kan lide den. Vi kan godt lide den. Ja, vi elsker den. Og så, jamen, så har vi jo lavet noget om med podcasten. Altså, sådan lige mere for os selv. Nu prøver vi noget. Så nu, I må godt lige give lyd, hvis I synes, det er hyggeligt. Ja. Hvis det er godt. Vi prøver at strømligne lidt mere. Ja, måske. Måske. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Ja, vi prøver lige på gangen. Jamen, jeg ved ikke, hvad der skal ske her. Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg kører meget i blinde. Der er... Det er også blevet ret mørkt her. Ja, der er faktisk blevet ret mørkt. Gud, jeg hader den her tid på året. Prøv at tænk på fra på lørdag nat. Altså, vi er lige nu. Fra søndag. Mm. Vi bliver siddet i fuldstændig mørke lige nu. Komplet mørke. Ja, det er forfærd. Ikke byen mørke, men i min lejlighed mørke. Men skal vi ikke sige, at det var det for i dag? Jo. Så vil jeg sige... god vind. Tak, god vind. Tak til Morten, og tak til jer. Ja, kæmpe tak til Morten. Og så vil jeg ud over det også sige, at husk at købe vores gin. Ja, når I ser den, den får et fedt navn. I skal nok, I ved, når I ser den. I ved. Og for at citere den store Kultursen, nu har I os tilbage... Wow. Det kan jeg sgu da meget godt. Hvad var det den anden, han sagde? Det kan jeg sgu ikke huske. Det var det der med, at han var en idiot. Ja, stor idiot. Jeg kan heller ikke huske det. Det er lige meget. Nå. Jamen, tak for. Information. Officielt dementi. Vi her ved Misinformeret vil gerne have lov til at sige undskyld for vores dårlige geografiske sans. Bærs ligger naturligvis i Midtjylland. Og til befolkningen af Bærs, vi vil naturligvis ikke åbne et bordel i Midtjylland, da det fremmer avl i Midtjylland. Tak.